bare lige se mig her. Lame brush attack. Ej, det var åndssvagt. Hvorfor brugte jeg ikke? Boomprisen i stedet for. Ja, det ved jeg ikke heller ikke lige. Lame brush attack. Lame brush attack. Fucking lort, man. Oj. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det var. Det var Trynje, der led. Nakkede du ham? Ja. Lol, Mads Pro. Det var nu ikke lige præcis det, jeg snakkede om, Mads, men okay. Ja, han døde stadig. GG. Nej. Fuck, du skader meget, Tube. Kom så her, dit svin. Du skader pisse meget her, Tube. Det så pisse lækker ud på min skærm. Ja, sådan har jeg det også, når jeg ser mig selv i spejlet. Det ser pisse lækkert ud. Ser du mine pro-harassment skills, der så lige gik i vasken? Ja, det var harass, det der. Jeg går back, Anders. Jeg har ikke mere mana. Jeg gør det sådan set også lige om nu. Så kan jeg lige få en cloak of agility og få noget grit. Nå, jeg synes, jeg må ikke stille. Jeg kan godt lide, at du ved, hvad fanden det er, du laver. Hvad? Jeg kan godt lide, at du ved, hvad du laver. Ja, du siger, jeg skal huske, at jeg ikke skal stille nu, hvor han har fået sit old nu. Det kan han bare bruge cheat, han kan. Ja, han kan bruge det hver 3. sekund, sådan noget, anden eller 3. Ja. Kraftet med lame. Lane brush attack. Oh my god, det var fandme i hvert fald mit kill. Åh nej! An ally has been slain. Jeg har ignite på ham. Enemy has been slain. Nå, åndssvagt. Fuck, det er gerne at se på. Det er her at øve det der. Det må jeg sige. Ja, Der er ikke noget, der ved. nej. New rule, don't face check. Medmindre at vi er sikre på, at de er lovet. I has defense mechanism. Jeg sætter wards. I busken, Yep. bag. Så sæt en her, og så en her. Ja, det er også det, jeg vil. Jeg brush-checker med begge steder for wards, sådan at vi ikke bliver nakket på den måde, fordi det hedder med åndssvagt. Ja. Fordi de har, og en eller anden grund, for helvede. Jeg fatter det ikke det der, fordi, prøv lige at se, de står bare, vores minions står bare for kills. Så ville det være fedt, hvis de bare lige jumpede der. Bare lige at ward kommer ind, så bare, okay drenge, så jumper vi ham. Det var åndssvagt, jeg gjorde det. Epic harassment. Epic. Anders, hvad fanden? Lag. Ja, jeg fik også mega lag. Nå, på min skærm der stod bare ud som om, at du stod stille, ikke, og gjorde noget, der har smidt Broom Prison. Jamen, så du ikke også lige bagefter, så kommer der bare ulti og alt muligt på en gang. Jo, Ja, det så mega weird ud. jeg tror det var server lags.
sådan virkelig bare lige for max det lag derude. Jeg tror vi alle sammen fik lag. Gjorde det ikke også det, Mads? Jo. Så kom der her din faggot. An ally has been slain. Kom nu i! For helvede. An enemy has been slain. Er det en pro jungler? Helvede. Forkert target. Ja, det tænker jeg også. SS2. Top. Au. Oh, Rice. Jeg ved det godt. Pas på. Jeg elsker mig selv. Ja. Åndssvagt. Bare go back. Kom lige om lidt, Anders. Hvis du kan pile hende der. Jeg kan ikke nu. Killing spree. Jeg står totalt skævt på. Nej, åndssvagt. Jeg tror, at Trynde han går over midt. Nej! Volley. An enemy Hvor er det godt, has been Vigge. slain. Fuck, det er nice. Nej! Du skal bare lige passe på hende der. Hun er altså farlig. Det var dumt. Vi tager hende fra begge sider. Hvorfor dør den ikke? Enemy rampage. Shut down. Nej! Jeg troede lige, jeg kunne trolle ham der Trym. Til at løbe ham. Jamen det her, det er jo grimt. Hjælp mig, I. Så er der fandme Remus. An Fuck, det ally tog has lang been tid. slain. Jo, mand. Sorry, couldn't help more. Copenhagen, siger du. Nå, så det mener du? Great SS dernede fra. Slain. Det var sådan set net. Ja, men jeg har Det er ikke. så sådan set Ja. din egen Mads. Nej, det var Kokmar ikke. De to der kan jeg sagtens gå væk fra. Tube, bot! Ja, hvad er der med bot? Den får oven. Jeg var begyndt at dø ved det. Haha, Anders. Ja, Jeg fik dit kill. for hvad? Ej, åndssvagt. An enemy Det er has been kraftet med smuk. slain. Tube! Ja. Jeg ved ikke om du har opdaget det, men jeg er ret så pisse low. An enemy has been slain. Det er fucking godt. Episk, Tube. Episk. Jeg kan godt lide dig, når du gør sådan noget. Er Kokmar... Ved I, hvor Kokmar er? Enemy Jeg ved, killing hvor spree. Trund er. Er du interesseret i at vide det? Ja, vi skulle have wallet. Hvor mange, ja. Vi skal have nogle flere wards. Jeg har bare ikke penge til Der. ward. Jeg spiller ikke support hero. Vigge! Det er åndssvagt nice. Nak Trynde. Kan jeg ikke? Jo, du kan så. Shut Jamen, down. hvad hedder det? Enemy killing Og så spree. Rammus. Jeg har ingen mana. Hold det, bare hvad hedder det, hold dem der. Jeg har ingen mana. Jeg går bot nu.